Må du sige noget? Hvad skal jeg sige? Det ved jeg ikke. Hej, ja. Er du klar Oh, ja. til at blive opereret? Måske. Må jeg lige se sådan her? Hvad laver du? Så. Hej. Hej. Er du klar til at komme ind? Du står med, at man skulle sætte den her fast på sin lorte. Ja, her. Hvad? Hvor man skal sætte den fast på skjorten herinde. Sejt. Au. Se, nu kommer jeg til skade. Nu skal du ses. Nej. Hvor du bløder. Ja, det ved jeg godt. Den gør dit akse ud. Du kan også til at melde den, ikke? Det står der. Nej, det har jeg altså ikke lige kørekort til sådan en her. Det kørekort. Det kan jeg sgu ikke få sat på. Der må jeg komme til skade igen. Sådan. Jo.